velkommen til den her video. I dag vil vi lave en taste test, hvor vi smager på noget slik, som vi aldrig har smagt før. Og det kan være, I har smagt det, men vi har aldrig smagt det før. Lad os bare komme i gang. Første ting, vi smager på, det er de her Rolo. Noget. Det. Okay. Og de ser sådan her ud. 3, 2, 1. Det er gode. Der er lidt karamel i. Det smager godt. Den giver vi en 5. 6'er. Jeg giver den en 6'er. Jeg giver den også en 6'er. Næste vi skal smage på, det er sådan en pizza. Slikpizza. Kom. 1, 2, 3 nu. Den er bare... Nej. Det er okay. Kan du lide dem? Det er så meget. Det smager bare lidt almindelig chokolade. Eller, nej, weegummi. Den giver jeg en 5'er. 2. Ej. Næste vi skal smage på, det er sådan nogle citron-agtige. Citron. Okay. 3, 2, 1. Den er sur. Den her smager ikke noget. Giver du 3'er? Den giver den 2. Nej. 3. Næste vi skal smage på, det er sådan en her. Rød tingenot. Okay, jeg starter.